Kære 3S, jeg har siden dimensionen gået og tænkt på, at der var flere vigtige ting, jeg ikke rigtig fik berørt i min tale til jer her i fredags, men som jeg egentlig altid havde planlagt, så jeg vil sige til jer. Jeg synes i retrospekt, at talen blev alt for fokuseret på de her fællesskabsudfordringer, som I jo har haft. Kommer vi ikke udenom, men som jo også er blevet bedre her i 3.G. Og så blandet med sådan mere eller mindre improviseret humoristiske indslag. Jeg forsøgte at gøre talen sådan lidt sjov. Og når jeg tænker over det, så synes jeg fik roastet jer alt for meget, så der ikke rigtig var plads til nogle af alle de andre ting, som jeg gerne ville have sagt. Og det vil jeg gerne prøve at råde bod på. Så nu får jeg sådan nogle flere år med på vejen. Jeg kommer til at læse lidt op. Det har jeg jo sagt til jer mange gange, man ikke skal gøre. Men jeg har simpelthen ikke, nu har jeg siddet og skrevet det her igennem et par gange, og har simpelthen ikke tid til, hvis jeg også gerne vil have den ud til jer i dag her, når I ligger med tømmermænd efter gårdsdagens strabasser. Jeg vil gerne have videoen ud til jer, så hurtigt som muligt. Så når jeg simpelthen ikke, og så vil jeg hellere læse op af talen. Godt. Ja, så nu vil jeg give jer nogle flere ord med på vejen, og det håber jeg så bidrager med lidt flere nuancer. Og jeg synes også, hvis I har lyst til det, at I skal vise den her video til jeres familie. Måske kan I se den sammen her lidt senere i dag, når I vågner op. For de skal så også vide, hvor seje og fantastisk I også har været som klasse, og hvor meget I har gjort for Innovationsgymnasiet. Og de skal også vide, at jeg har helt vildt mange gode minder om jer. Og nu begynder jeg nok at læse lidt mere op, men så kigger jeg ned. Gennem alle 3 år har I været en livlig klasse, og I har været alt andet end en grå masse. Det rimede nærmest. Fyldt med energi og nerve. Timerne med jer har aldrig været kedelige. Nogle dage betød det en del uro og sådan et lidt udfordret læringsmiljø, og måske ikke helt så stort fagligt udbytte. Og andre dage, heldigvis de fleste, så var der altså masser af engagement, og der var masser af læring, og så blev man som lærer udfordret på den gode måde. I krævede noget, og det var virkelig rart at mærke, men man skulle altså også være på dupperne, ikke? Og det er sgu sejt, at man kan få sådan en gammel lærer som mig på dupperne, og det har jeg også hørt fra flere af de andre lærere, at det skulle man være. Så tak for det, og tak fordi I gik i byen næsten hver torsdag, så man lige kunne få et afslappende morgenmodul der fredag morgen, og ikke måske behøvede at forberede sig nær så meget. I har været en rigtig projektlederklasse, og det er jo en rigtig god ting. Mange af jer har lagt rigtig meget engagement og energi og timer også i diverse udvalg på skolen for at gøre endnu til et skønt sted at være. En lille håndfuld af jer, I var jo nærmest det der bæredygtighedsudvalg, som har fyldt meget på skolen. Og jeres engagement i elevrådet og festudvalg med videre har mig bekendt også været kæmpestort. Og da så I skulle praktik, der kastede jeg bare ud i det. Og I har alle sammen fundet nogle spændende praktikpladser. Og så har I beredvilligt stillet op til samtlige åbne husarrangementer i stort antal. Og også når der skulle reklameres for projektlederstudieretningen til de kommende elever. Og også førstegerne. Og det der arrangement, det har virkelig betydet rigtig, rigtig meget for studieretningen og for skolen. Og det vil jeg gerne sige jer tusind tak, fordi I altid har været på. Det er virkelig sejt. Det er ikke alle klasser, der er sådan, men det har I været. Som lærer er det ofte sådan lidt nervepirrende at tage en klasse med på f.eks. virksomhedsbesøg eller en studietur. Men med jer har jeg altid været helt tryg. Lige så uregerlige og livlige. I kunne være i timerne lige så ordentlige og høflige. Og deltagende har I været, når man tog jer med ud på besøg, eller fik besøg udefra. Jeg husker særligt det her besøg, vi havde i Gdansk på universitetet dernede, hvor I skulle mødes med nogle af de her elever, de polske studerende, der studerede dansk. Og
I spurgte bare ind til livet som ung i Polen, og I havde en virkelig god dialog med dem. I forsøgte i hvert fald, og det var super sejt. I delte beredvilligt ud af det at være ung i Danmark, og der var virkelig, synes jeg, en god energi, og I fik virkelig meget ros bagefter af deres professor. Og jeg var sgu stolt, det må jeg sige. Jeg synes, det var rigtig godt gået. Og så er I faktisk en dygtig klasse, ikke? Virkelig dygtig. Der er til trods for, at I ikke altid sådan er mødt op 100% forberedte til alle timer. Og ikke 100% er på i timerne. I hvert fald ikke hele klassen. I øvrigt vil jeg også sige, at det er virkelig dejligt sundt og dejligt menneskeligt. Ikke altid at være på. Så det kan I måske lære noget af. Man behøver ikke altid fortolke jer ting. Det var også noget af det, jeg fik sagt til jer. Til trods for det, så har I virkelig klaret jer rigtig godt til eksamenerne. Og både i de skriftlige og de mundtlige eksamener, er der virkelig givet rigtig mange gode karakterer. Og det vidner jo om, at I leverer, når det gælder. Og det kan man jo også sige er en ret vigtig projektlederkompetence, som I viser der. Også IØ, som jo nok med rette har ry for at være et svært og komplekst fag, så klarede I det altså virkelig, virkelig godt. Både i det skriftlige, hvor I fik et gennemsnit, der ligger pænt over landsgennemsnittet, og så også i det mundtlige, hvor jeg synes, I imponerede både Sensor og mig. Så man kan jo sige, I havde ikke rigtig behøvet at græde så meget der på sidste skoledag, det fandt I ud af, at IØ var hovedeksamen. Jeg tror ikke lige, det var det, I havde mest ønsket jer, for at sige det mildt. Og jeg tænker, i et eller andet omfang, at måske havde I nok fået endnu flottere karakterer i ugen med en eksamen i enten dansk eller engelsk. Men, når I tænker tilbage på det, så prøv lige at huske på, at I skulle være til eksamen i HHX-uddannelsens måske sværeste, men i min optik, jeg er lidt biased, vigtigste fag også, ikke? Og I klarede det virkelig fremragende, og det synes jeg virkelig er godt gået, og jeg var meget stolt af jer den dag, eller de dage. Det sidste, jeg vil fremhæve i min tale her, 2,0 til jer, og noget af det, som jeg også skulle have sagt, det er virkelig jeres evne til at skabe en god fest. Altså jeg er godt klar over, at der ikke har været super mange sådan kæmpe klassefester. Det er meget symptomatisk for københavner gymnasier. Men jeg har oplevet det både til gala, hvor jeg hyggede mig med mange af jer, fik drukket en øl og fik snakket. Og jeg kunne sådan mærke jeres glæde og sammenhold den store dag. Og så vil jeg særligt huske vores tur til Frankies, og det skal jo ret vigtigt for mig at pointere, at det var i privat og ikke skoleregi, det foregik jo. Det er meget vigtigt. For det der med at drikke med eleverne, det må vi ikke, og det gør vi heller ikke. Hvor den stod på all you can eat and drink i 2 timer, og I er virkelig gode til at spise pizza, men jeg synes faktisk også, I er endnu bedre til at drikke fadøl, og var det Long Island Iced Tea, I kender. Så godt gået, og det var en hyggelig aften, som jeg vil huske i mange år frem. Så kære 3.S, jeg håber I havde en brag af en vognfest, eller vogntur hedder det, i går, og får nogle fantastiske, festlige og skønne dage med gilder og fester her i den kommende tid. Og jeg håber og tror på, at jeres liv bliver fyldt med en masse fest, men jeg håber også, at det bliver fyldt med faglig fordybelse, familietid og fællesskab. Stort tillykke med jeres studentereksamen. I vil altid have en særlig plads i mit hjerte. Hold kontakten med mig, hvis I har lyst. I kan finde mig på LinkedIn, men det kunne også være rigtig hyggeligt, hvis I havde lyst til at komme forbi endnu en gang og fortælle lidt om, hvad I går og laver. Måske er der nogle af eleverne, der vil føle sig inspireret. Men tusind tak, og have et fantastisk liv.